Oppan Gangnam Style. Philip her med endnu en video. Jeg har fået et spørgsmål fra Stereostoid endnu en gang, som spørger: tør du choke nogen? Har hørt, du er blevet lært op i MMA. Og ja, det tør jeg. Så jeg har taget Niklas med i studiet. Så vi vil lige gøre et skud, eller give it a shot, eller hvad det hedder. Vi går i gang nu. Gør lige det med den anden. Er I klar? Ja, eller Ramse, er du klar? Prøv at vente lidt. Sådan der. 1, 2. Okay.